Nej. De ligner bare lidt bytte for løver og sådan noget. De kan tænke sådan, de kan løbe ret hurtigt. Nå, de ser jo ikke ud som, de kan løbe ret hurtigt. Så de må da være lidt bytte for løver. De kan bare gå ind og hapse, så... Og de spiser også. Spørgsmålet er, at løven kunne have sådan en stor dyr. De skulle bare hoppe op i halsen og så klemme til, så de bliver kvalt. Så skal de hoppe op på højden og... Jamen det kan den da godt der. Her nede i bunden der. De spiser, ja. Men har du set det der, nogle af udsendelser af de der... Nej, jeg har aldrig set det der. Nej, jeg tror ikke, de tager sig af giraffen. Look at how they eat. Jeg synes, det er lidt for stort for det.